Hej alle sammen. Velkommen til den her video. Jeg tænkte, at jeg vil installere en app, og så vise jer den. Jeg aner ikke, hvad det er. Men det hedder Movie Star Planet 2. Jeg ved, det er kun det der. Så prøver vi at installere det. Nu skal jeg bare lige vente på, at jeg kigger på alle mennesker til den. Hvorfor slettede I Boony Planet for at lave Moonstar Planet 2? Bunny Planet var mit yndlingsspil. Ja, det var måske yndling. Det er okay, det er et okay spil, hvis man, men hvis man spiller på computeren, så er det meget sjovere. Jeg har ikke nogen computer. Didn't work. Rigtig god spil. Dog, man kan ikke længere spille på computeren. Det er ret træls. Strawberry Cookie. Mega god app. Men det er ret irriterende, at det ligger på Motorola 7G Power. Ved ikke, om det også skal på andres Motorola. Men det gør det på min. Kunne godt tænke mig, at I kiggede på fejlen og fandt ud af, hvad der var galt. Ellers 5 stjerner. Men ellers grænsen burde være 11 plus. Altså, der er mange små, ikke kender, tænker sig om, før de skriver med. Jeg bliver faktisk rimelig. Eva Stykkel. Det er et sjovt nok spil. Men den lægger mega meget. Ved ikke, om det er på grund af, at jeg har en Motorola. Okay, der er virkelig meget problemer med, som Motorola er. Det er sjovt, men lidt træls, at man skal betale for at blive VIP. Lære folk at kende. What? Golden. Hvis du simpelthen så spil. Er ikke på fuld skærm. Vi kan godt spil. Jeg blev hacket engang. Jeg synes, det kunne være bedre. Hey, synes det er træls, at det skal gå så lang tid til at slette venner, og jeg sad i en time og slettede venner, og nu har den glemt det, så tak for det. Ja, det er nemlig. Jeg elsker det her spil. Vist. Meget godt, men det er dumt, at man ikke kan spille det på Motorola på mobil. At man ikke kan gøre det samme som på computer. Nu må den altså være klar. Godt, så går vi lige ud. Her. Okay. Ja, godt, den er klar. Start spil. Fed. Start. Okay, hvad står det her? Vil du give MSB adgang til billeder og medieplaner? Det tillader vi bare til. Det var, at vi skal bruge det på et eller andet tidspunkt. Jeg slitter det så bag, fordi vi synes, det er lige meget bedre. What? Jeg er flot. Klar med hvad? Det vil jeg ikke længere. Det der hår skal jeg helt sikkert have. Jeg kan have den her. Vi kan ellers bare Ida, fordi at nogle spillere er det lidt dårligere at sige det rigtige navn.
Dit brugernavn er allerede taget. Så prøver vi at være vores andre. Dit brugernavn er allerede taget. Dit navn er ikke tilladt. Nu er der Mona Jensen. Kajsen. Miasen. Mies. Din adgangskode skal indeholde både bogstaver og tal. Der skal mindst være 6 tegn. Okay. Hej Mona Jensen Naksen, hvad siger jeg? Velkommen til. Jeg har nogle seje gaver til dig. Hvad er det med det der? Jeg kan ikke kunne et øje. Jeg er i øvrigt Pixie Star. Det er noget, jeg ikke læser. Vi går bare ned på den her kæde, vi har lavet her. Vel din belønnings.
Kan du lave op i haven? Jeg faldt lige noget. Altså i virkeligheden.
Thank you.
video. Hej.